Hello! Hello! Nej. Battle. Velkommen til første afsnit. Speedrunners. Vi spiller battle, Hashtag like, udråbstegn, hashtag. fordi vi giver ikke en budge. Jo, der er faktisk gratis hot til alle. Okay. Og den er Det var bare god. sådan, man skal bare smadre hinanden. Well. Det var sgu da ikke særlig bra. Jo, det var. Ah! Det er ikke nice. Hvem var det, der gjorde det? For mig. Hvem var det, der ødelagde mit liv? Dig. Kendt mit liv. Jeg var i en kasse. Det synes jeg ikke er særlig Så morsomt. jeg Lorte. de er fucking godt. Jeg har fået dem 4 gange i træk! gode. Hvis jeg får den Det igen, er ikke? gode jo. Åh, nej! Åh, shit! Nej, det var faktisk ret godt. Det var fandme Det godt. der, det her. det var Det så kan godt lide nice. begge to Det er en hjælpe, der lavede noget godt. Jeg lavede det sygeste dobbeltkode i den der rundt. Okay, det er lidt mærkeligt at kalde det dobbelt speedrunners. Ja! Hvorfor får jeg hele tiden Fuck bliver dig, Karl! What? Hvordan døde Hjalte? Jeg hoppede bare op i skærmen, og så Jeg hoppede. døde jeg bare. Jeg har ikke fået andet end det her nærmest. Ja, Seriøst, det er rigtigt. Hvis jeg får den igen nu, ikke? Jeg har ikke fået andet end... Jeg fik den igen! Hjalte, kan du huske, at du sagde 2 gange i træk til Karl, der var jeg på. Ej, det kan jeg ikke huske. Men det er sværere at dræbe. Det er sværere at dræbe end at dø, No shit. mens man prøver at dræbe. Så, Den forstår jeg ikke. Oh! nej, den burde du selv spære. Gå lige og tænke lidt over den. Haha! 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 Ui! Ui! Det er fordi jeg er en kylling, så siger var jeg lige- bare den lyd. Det kan du godt lide. Bare læg på det. Gør det nu. Hvorfor var det der overhovedet godt? Det behøver jo ikke være godt for at være sjovt. Wow! Det var alt det all-planned. Wow, nej! Jeg startede ud i løbet, og så fuckede jeg op. Eller jeg bare Tarzan i Ja, præcis, bare helt. Det er afgørende mellem mig og Karl. Oh shit. Jeg er sikker på, at Ludvig ikke vinder, nemlig. Ja, det er han ikke. Ja, Ludvig han kan ikke vinde. Men Selvfølgelig kan jeg vinde. Men bare vent og se. det kan du Du ikke vinde. vinder ikke. Jeg bliver meget sur. Er jeg awesome? Jeg Så er er du faktisk god. awesome lige meget hvad. Så er du mester of battle. Nej, det var mig, der var... Jeg var både Nej, du Mester er of Battle Karl. og O Karl, Super Smash, nej, fordi jeg vandt, der var der en begge dele. Ja, vi skal også spille O Super Smash. Ja, vi skal også spille. Ah, Wow, jeg troede, det var mig, der døde. det var du. Jeg sprang det i luften! Au, så fik jeg en kasse i hovedet. Wow. Nope. Dansede du nope-dansen, Ludvig, ellers så virker det ikke. Du kan ikke danse numsen. Nope-dansen. Numdansen. Ja, vi danser lige numdansen en gang. Nu skal I lige komme. Okay, det var meget... Hey! Kom Hey! nu for helvede. I er godt nok. Ah! Tak, Karl. Godt dig, Karl. Ludvig gør noget. Nej. Ja, dø lige. Karl, kan du huske, at du får kasser 10 gange i træk? Ja, Det var virkelig grineren. Please, han dør. Åh, fuck. gotcha. Fuck i steneren, dreng. Vi tryhard at sige, det bliver ingen af os til at gøre noget dumt, så vi dør. Ja, det gør jeg i hvert fald ikke. Det værste er bare, I begge to gør den. Det gør jeg sgu. Ting hele tiden. Fuck dig, Karl. Yes! Yeah! Super Smash. Vi skal finde, Oh, Super Smash. vi skal finde master for Oh, Super Smash. Super Mash. Ja. Oh, Super Smash. Er det O Super Mash? Det er Super Smash, ja. Ja, Super Smash. Wow. Au! Ah! Jeg spammer, se. Ej, Hjalte for helvede, dem der. Hey. Karl. Ah! Det er for mange. Hvordan kan det være, der ikke sker nogen, Karl? Det er Okay. fordi jeg ikke skyder efter mig. Tak, Hjalte, please. No Du problem. reddede mit liv rimelig. Tak. Gør jeg? Skyd ham! Og det bliver Jeg ødelægge dig. aftalte dig med en hårbold. Oh my god. Dræb ham lige. Kom her, Karl. One ramp.
Wihee! She has an order. And he's going to... Wihee! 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 Det var bare spam C for helvede. Holy moly. Det er sådan, man er master af O Super Smash. Nej, Karl, det er sådan, man er... O Super Smash. Nice. Take my orb. Jeg får mange kasser. Jeg får ikke andet end kasser. Så hvor mange kasser jeg fik. Nej, Så ødelagde du alle mine kasser. Jeg fik fucking mange. Jeg havde store. store kasser. Jeg har en stor pik. Prøv at se, en stor roterende bæk. Karl, hvad? Prøv at se, prøv at se. Prøv at se, prøv at se. Wow. Nej. I get dog. Nej, du blokerede mig. Karl, hold kæft. Okay. Jeg har en stor pik. Ja, det har Karl. Snap. Ja. Nej! Hjalte, du har bare at vinde. Wow! Det var ikke så svært. Fuck. Karl, don't use my tactic. Det var just, Woohoo! jeg kan... Don't use my shampoo. Okay. Det var så klogt. Woohoo! One side. Nej, nej. Wow, shit. Kom herhen. Kom herhen, Hjalte. Silo down. Okay. Ja, nej. Peggy said silo. Fuck dig, Karl! Jeg håber... Nej, what? Yeah! Nej. Det var mig. Jeg vinder jo super prøver ikke, Hallo, nej. vi tager lige battle. Ja, så er det. Den er super hard. Det var dumt. Fuck, det var en ninja af mig. Ja, du var god til at falde langsomt. Tak, synes du jeg. er heldig. Hvad skete der der? Jeg dodgede, men jeg dodgede. Karl, hold nu kæft. Jamen, min kendingsmelodi er en fucking ørn. Nej! Godt lige at prøve at gå efter det, Karl. Det var faktisk ikke en vilje. Seriøst, dude. Det er ret dumt, de ikke kan grabbe. Ja, du skriger dig bare ud af skærmen. Jeg kan godt lide, at du taber på det. Au. Uanset hvor man falder ned, kan man bare trykke X, så kommer man sådan. Ja, det er næsten alt, som man kan. No, not silo and outside. Det er kun, hvis man er sådan ramt af et eller andet, som man ikke kan grabbe. That's two outside. Det One on the sådan ligesom side. nu. Nice. det var- Og du kommer selvfølgelig op i den der boost, altid. Og ikke særligt som jeg. Jeg kan bare høre Lukas viske. Ja, så kommer det bare sådan en mumle. Det er bare spændt creepy. Ja, det er rigtig nok. Woohoo! Au. He's in warehouse. Ah! In the house. Det var bare så creepy. He's in the house. Flot, jeg ved. Rigtig flot. Tak. Og så smadrer jeg det. Jeg sætter sådan 20 kasser, og så smadrer jeg alle kasserne. Det er mit liv. Ja, det er sådan det, jeg laver hver dag. Nice, take orb, please. Hey, You ikke. got it. Sig ikke, at jeg bliver ved med at få dem her. De er fandme gode. Ja. Åh. Jeg er bare syg, altså det er min heks. Jeg er bare syg, det er min heks. Ja, men det er jo fordi, jeg har cancer. Jeg er nødt til at bruge heks. Fuck, Karl. Hvem siger? Hvordan hænger det sammen? Har du ikke sjov med cancer? Det bliver meget hvis man kan aktivere bomben, imens man var død. Det ville være virkelig grineren. Yeah, shit! Shit. Karl, mand. Karl,